kan høre lyden allerede her på kameraet. Fuck, det er koldt, man. Så kommer alt, hvad han kan. Lad os lige gå lidt længere ind. Ej, hvor fanden sætter man den på video? Han kommer nu. Nej. Kommer han. Nå, jeg ved ikke, hvordan man sætter den på video. Nå, sådan der. Det var lige, hvad han tog. Han er så dum, den dreng. Han ligger bare ude og kære. Han ligger bare med mudsætning på benene lige om lidt. Ja.